Jo. Jeg gerne vil sige tak for hjælpen med Fred. Og du har tryllet, så han ikke skal opereres. Tak. Det er vi så glade for. Nej, jeg har lige sagt til Frederik og Mille, hvor hun bor henne. Men hun skulle lige ud og hente blomster, fordi Hassan kom. Ej, du er frej. Tak. Okay, tak. Ej, tak. Tusind tak. Vi er bare tak. Så glade for, at det er jeg simpelthen også så glad for, så han slipper for sin operation. Tak, så tak for det. Jeg har bare taget lidt plads. Nej! Så det finder jeg lige. Så var mors chokolade. Tak, skat. Hvor dejligt. Så der er lige lidt chokolade og et lille kort. Tusind tak. Det må jeg nok sige. Tak for det her. Det har også bare med, at en succesoplevelse for mig at være med til. Helt sikkert. Tusind tak. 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 Ja. De var også fra dig. Ja, det var de. Tusind tak. Det er så fint. Ja. Det er simpelthen også et lille mirakel. Ej, tusind tak skal jeg have. Ja, det er godt nok. Selv tak. Ja, det er jo hovedpersonen, der ligger hernede i gyngen, må vi sige. Læg op, Frederik Emil.